Jeg skulle have din spand, den skulle have taget med herud med malingen. Ej ja, fordi jeg skal have brugt den til det lys. Jeg har tænkt mig at male, Morgan, jeg har tænkt mig at male. Ja, jeg nyder jo ikke på dig, velkommando. Du er en vildbasse. Okay, jeg kan ej. Troiske evner, men hele mit liv. Og vi ønsker os forår. Kan vi gøre, Michael? Vi ønsker os forår. Vi ønsker os forår. Forår, kom til os. Forår, kom til os. Nemlig. One more time.